Valgradio i Limfjord Update. Kommunalvalget nærmer sig, og der er en del nye kandidater imellem i år, også i Morsø Kommune. Og der har jeg to i studiet lige nu. Det er fra Venstre, Allan Sørensen på 32 år, og det er fra Socialdemokratiet, Jakob Prang Kortbæk, som er 20 år. Velkommen til begge to. Tak for det. Mange tak. Og I betegner jer selv som nogle af de yngste kandidater. Er det noget, I sådan har undersøgt nærmere? Altså, jeg ved i hvert fald, at jeg er den yngste kandidat på godt og vel 20 år. Allan, han er... Ja, det... Ja, jeg nærmer nok ikke de yngste kandidater, nej, men jeg er blandt de yngre. Du er blandt de yngre? Ja, hvis man tænker på gennemsnitsalderen omkring de 50, det er dem, der stiller op, så må det vel nok betegnes det. I er jo begge to sådan rimelig ubeskrevet blad rent politisk. I har lavet noget samarbejde her op til valget. Hvad går det ud på? Jamen, det gør, at Jakob han kontaktede os i VU og sagde, at han godt kunne være interesseret i at starte DSU på Mors. Og det var vi utrolig lydhøre over for og også rigtig glade for, fordi de skaber en større politisk interesse blandt de unge, hvis vi kan få nogle ungdomspartier på Mors til at komme op og køre. Så har vi så lavet et samarbejde mellem DSU og VU. Ja, og det vi så havde arrangeret, det var, at vi simpelthen tog ud til en række uddannelsesinstitutioner. Vi har lige været oppe på Morsø Gymnasium, hvor vi holdt en debat for de samfundsvidenskabelige elever. Og senere på ugen skal vi ud på Landbrugsskolen, og så på fredag skal vi ud til Gadtrup Efterskole. Og så går vi simpelthen ud, og så holder en debat med de unge. Hvad ser de som det vigtige i den her kommende valgkamp? Og hvad interesserer egentlig dem? På grund af, at det er lige så vigtigt som at høre, hvad de ældre ønsker. På grund af, at det er de unge, vi skal have ud og stemme. Der er godt og vel kun halvdelen af de unge, som vælger at stemme den 19. Det viser de kolde fakta desværre, og det er simpelthen noget, vi skal have ændret på. Hvad har I indtil videre fået af bud på, hvad der interesserer helt unge? Jamen, lige i dag i gymnasiet fik vi faktisk nogle gode spørgsmål, og meget af det, de spørger om, det er, hvad vi konkret har tænkt os at gøre for at tiltrække dem tilbage til Mors igen. Og der var nogle forskellige spørgsmål. Blandt andet var der en pige, der nævnte om vi havde snakket om at få skabt nogle bedre togforbindelser, noget infrastruktur, som gjorde, at man ikke følte sig så fjern, men måske havde nemmere ved at komme til storbyerne. Mm-hmm. Så det var en rigtig god debat, vi havde på gymnasiet, og vi fik nogle rigtig gode spørgsmål. Ja. Mm. Jakob, nu er du jo kun 20 år, så man kunne jo med rette spørge dig, jamen, hvad har fået dig til at interessere dig for politik? Jamen, jeg har altid været interesseret i politik og samfundets forhold. Det er jo derfor, da jeg gik på gymnasiet, havde samfundsfag på A-niveau, eksempelvis. Og jeg har altid været interesseret i politik. Og jeg synes, at kommunalpolitik er meget undervurderet blandt befolkningen. Mange ser kun folketingspolitik og måske lige regionsrådspolitik som noget af det vigtigste. Men man glemmer meget hurtigt, at det kommunale, det har en meget, meget større betydning. Det er, hvor skal skolerne ligge? Hvor mange lærere skal der være? Hvor mange elever skal der være i hver klasse? Det er der mange, der glemmer og ser bare Folketing som der, hvor alting sker. Men realiteterne er, at det er ude i kommunerne, alting bliver til virkelighed. At den nye folkeskolereform bliver til virkelighed. At bosætningen bliver vigtig. Og hvor økonomien i sidste ende også skal hænge sammen. Så hvis du skulle vælge, så er det kommunalpolitik frem for regeringen, du sidder i? Altså naturligvis har man større magt, når man sidder inde på Folketinget, og man har de overordnede rammer. Men der er ingen tvivl om, her i kommunalpolitik kan man skrue på de små klapper, og det er dem, der virkelig betyder noget for den enkelte. Og det er det, som rigtig mange unge især glemmer. Er det også din opfattelse, Allan Sørensen? Jamen altså, vi kan gå lidt... Min indgangsvinkel til politikken er lidt anderledes. Jeg er selv tilflyttet til Nykøbing, og flyttede her til øen for cirka 8-9 år siden. Hvorfra? Ja, det er jo nemlig det, fordi jeg mener, jeg har et indgangsvinkel, der gør, at jeg flytter hertil fra Vejle af, på grund af et arbejde i sin tid. Ja. Og som det er nu, så hverken min kæreste arbejder i Nykøbing, men vi er valgt at blive boende her. Fordi Nykøbing har noget, som der er ingen andre steder, der har, af det vi efterspørger. Og det var så min indgangsvinkel til politik, fordi vi går jo og ikke råber og skriger, men vi vil utrolig gerne have fat i de unge børnefamilier og de unge mennesker til at komme tilbage til øen. Og min indgangsvinkel med, at jeg er en af dem, som er kommet til øen, gør, at jeg måske har en lidt indsigt i, hvad det er, vi efterspørger. Og helt generelt, så synes jeg, at det er vigtigt, at vi ikke skal skabe nogen efterspørgsel for de unge familier, men vi skal prøve at efterleve dem, de har i forvejen. Og det gør vi altså kun ved at gå ud og spørge dem.
Og i de 9 år, jeg har boet her, der har der ikke været nogen politikere, der spørger, hvorfor jeg kom til Mors. Og det mener jeg faktisk er en grundlæggende fejl, som jeg gerne vil rette op på ved at komme ind. Det er meget lavpraktisk at gå ud og få fat i dem og høre, hvad er det, der gør, at I bliver. Der bliver jo arrangeret velkomstture for nytilflyttere, busture rundt omkring, hvor borgmesteren og P&O, den tidligere museumsinspektør, fortæller om Mors og sådan noget. Er det ikke godt nok? Nej, altså hvis jeg kun kan tage udgangspunkt i mig selv, så var vi altså desværre ikke med på nogle af de velkomstture. Men I blev inviteret? Vi blev inviteret, ja, og vi fik også en årskort til Jesperhus. Men det fangede altså bare ikke os i den situation, vi var i, da vi flyttede hertil. Vi havde nogle meget større fokusområder på at blive integreret og føle os en del af lokalsamfundet. Og lige det at køre rundt med borgmesteren, det var ikke noget, der fangede i vores aldersgruppe. Og jeg tror også, at hvis man kigger på, hvem der tager med sig, så har man måske ikke helt fat i dem, man gerne vil have fat i. Lige netop ved at køre Mors rundt. Hvad skulle der så til for unge tilflyttere? Jamen, helt grundlæggende, så er det altså at gå ud og få fat i dem og spørge dem. Fordi jeg skal ikke opfinde, hvad det er, vi har lyst til. Det, der gjorde vendepunkter for vores lille familie, det var, at Mors havde nogle ting at byde på, som var umulige for os at få opfyldt i Vejle eller Kolding, hvor vi kommer fra. Og det mener jeg blandt andet er en god indgangsvinkel at have. Jeg er overbevist om, at arbejdet skal nok komme i fremtiden. Og arbejde, det vil ændre sig. Så en familie, som arbejder et sted i dag, kan ske arbejde et andet sted om 5 år. Men at de føler sig trygge og er glade for beliggenheden, det er ikke noget, man bare flytter for år. Så derfor er det vigtigt, at vi går ind og finder ud af, hvad det er, de vil have, og hvad det er, de efterspørger. Så er jeg sikker på, så skal vi nok få fat i dem. Du siger, at noget af det, som I ønskede dengang I flyttede til Mors for 9 år siden, det var at få hjælp til at blive integreret. Men hvordan kan man få hjælp til det? Altså personligt var der ingen tvivl om, at der var jeg først rigtig faldt til Mors. Det var, da jeg begyndte at aktivere mig i lokalsamfundet og komme ud og spille fodbold og var med i lokale aktiviteter. Og det var der, jeg for alvor kom ind. Og der tror jeg, at vi har en stor udfordring i at føle, at det ikke er så lukket Mors, men at folk gerne vil os. Og det kan man godt føle er lidt svært nogle gange, når man lige kommer til, som for udboende, især fra Vejle. Der er jo stor forskel på Midtjylland og Nordjylland, det kan man ikke komme om. Valgradio i update. Jeg vil gerne høre lidt mere om hvem du er, Jakob Prang Kortbæk. Et lille miniportræt. Du er 20 år, og hvad laver du? Jamen på nuværende tidspunkt, så er jeg lige afsluttet 3.G, og er i gang med at være lærervikar rundt omkring på en række friskoler. Og ellers så får jeg bare tiden til at gå med politik og cykling. Og cykling? Ja. En speciel slags cykling, eller? Landevejscykling. Ja. For tiden. Hvorfor det? Jamen, jeg synes, det er en god måde at komme ud, få rørt sig på. Man ser mange steder på øen, som man ikke anede eksisterede før. Og et godt kammeratskab med dem, jeg cykler med, og ja, så er det bare fantastisk at komme ud. Er du morsingbo? Jeg er morsingbo. Født og opvokset her. Hvorhenne på Mors? Jeg er opvokset i den lille by Solbjerg, der ligger lige omkring Østerjylby. Et fantastisk lille sted at bo og er vokset op i. Og bor du der stadig? Jeg bor der stadig, sammen med min far. Ja. Og nu, det får mig til at spørge, nu siger du selv Solbjerg. Det er jo sådan et løbende punkt. Er det Solbjerg eller Solbjerg? Jeg tror, halvdelen af morsingboerne siger Solbjerg, og andre siger Solbjerg. Altså, det er jo et sted, hvor man virkelig kan brænde sig på. Det må jeg virkelig indrømme. Det kommer an på, hvem man snakker med. Snakker man med sådan en ganske almindelig morsingbo, så er det nok Solbjerg. Ja. Men jeg kan selv finde på at sige det på rigsdansk og bare sige Solbjerg. Ja. Så det svinger lidt. Jeg tror, det er efter humøret, efter man bestemmer, hvordan man skal udtale det. Ja, for jeg har før blevet rettet, hvis jeg har sagt Solbjerg i radioen. Så får jeg at vide, at jeg skal sige Solbjerg, men jeg kan nu bedst lide at sige Solbjerg, så det tror jeg bliver ved med. Folk siger det på hver sin måde. Jeg har også nået den tredje måde for en gang længe siden, og det var godt nok ikke kønt, men jeg synes, de 2 måder, vi siger dem på, det gør ikke det store. Nej, så vi bestemmer selv, hvad vi vil sige. Det er op til en selv. Ja.